Jeg hedder Ida Marie Straben, jeg er konsulent for Elanco Animal Health, og jeg vil gerne præsentere AdTab for jer i dag. AdTab er en tablet til behandling af lopper og flåtter hos hund og kat. AdTab har haft apoteksforbeholdt håndkøbsstatus i de sidste 2 år, men har nu fået HV-status. Det vil sige, at AdTab kan sælges på apoteket og andre godkendte butikker, der sælger lægemidler til dyr. AdTab kan købes uden recept. AdTabs aktive stof er lutilaner, og hvad er lutilaner? Lutilaner er isosaccharider, som går ind og virker på centralnervesystemet på vores lopper og flåtter, som medvirker en hurtig og effektiv død. Lutilaner har ingen til meget lav affinitet til receptorer hos hund, og derfor ingen hæmmende effekt på GABA hos hunden. AdTab til hunden. AdTab til hunden er effektiv, da det dræber lopper og flåtter, har en vedvarende dræbende effekt i en måned, en tykketablet med kødsmag, og er let tilgængelig uden recept til hunden fra 8 uger og ned for 1,3 kg. Lutilaner når sin maksimale plasmakoncentration på 2 timer, som er relateret til en hurtig virkning. Lutilaner har en halveringstid på 4 uger. Det giver effektive koncentrationer i blodet og en vedvarende effekt i hele måneden. Som vi kan se herovre, har de en bedst biotilgængelighed, hvis det bliver givet sammen med noget mad. Det vil sige, at den skal helst have noget at spise før, imens eller efter den får givet tykketabletten. Og hvordan lutilaner virker på lopper og flåtter. Lopper, der allerede er på hunden, dræbes inden for 6 timer. Nye lopper dræbes inden for 4 timer, og vi dræber lopperne, før de kan lægge æg. Flåtter, der allerede er på hunden, dræbes inden for 8 timer, og nye flåtter dræbes inden for 48. Lopper og flåtter skal sidde på verden og begynde at indtage det her blodmåltid, før at de dør. Og som I kan se her, findes AdTab til hund i 5 pakninger, der går ned fra 1,3 kg og op til 45 kg. Hvis vi har en hund, der vejer over 45 kg, bliver vi nødt til at komponere 2 pakninger for at komme op på det ønskede antal vægtklasse. På dette slide kan vi se, at hundene er altså glade for at spise tykketabletten, da ud fra studierne er der 80%, der har taget den frivilligt. Der er lavet et sikkerhedsstudie på 5 gange dosis i 8 måneder, uden der er fundet nogle bivirkninger, og det kan sagtens kombineres sammen med andre lægemidler. AdTab til kat. AdTab til kat er effektiv, da det dræber lopper og flåtter, har en vedvarende dræbende effekt i en måned. Det er en tykketablet med gær og vaniljesmag, tilgængelig uden recept og til katte fra 8 uger og ned fra ½ kilo. Lutilaner når sin maksimale plasmakoncentration i blodet på 4 timer. Det er altså relateret til en hurtig virkning. Lutilaner har en halveringstid på 4 uger. Det giver den her effektive koncentrationer i blodet og har en vedvarende effekt i hele måneden. Igen er det vigtigt at påpege, at det er vigtigt, at de får noget at spise for at opnå en bedre biotilgængelighed. Så igen, foder sammen med pillen før, imens eller efter. Og hvordan lutilaner virker på lopper og flåtter. Lopper, der er på katten, dræbes inden for 8 timer. Nye lopper dræbes inden for 12 timer. Og vi dræber så lopperne, før de kan lægge æg. Flåtter, der allerede er på katten, dræbes inden for 18 timer. Og nye flåtter dræbes inden for 24. Igen, lopper og flåtter skal sidde på verden og begynde at indtage det her blodmåltid, før de dør. Og i pakninger til kat har vi 2 forskellige, der går ned fra ½ kilo op til 8 kilo. Igen, hvis vi har en kat, der vejer over 8 kilo, bliver vi nødt til at komponere 2 pakninger for at komme op på det ønskede vægtantal. Og på dette slide kan vi altså se, at katten er altså rigtig glad for at spise den her tykketablet. Og derfor har vi været heldige, at den har fået den her Easy to Give Award. Prisen tildeles lægemidler, som er specielt let at administrere til katte. Og hvis I vil vide mere om den her Easy to Give Award, vil jeg anbefale at scanne QR-koden. Der er selvfølgelig lavet et sikkerhedsstudie på kat, og det er 5 gange dosis i 8 måneder, uden vi har fundet nogle bivirkninger, og det kan sagtens kombineres med andre lægemidler. Vi vil rigtig gerne sige tak for jeres tid i dag, og hvis spørgsmål eller andre henvendelser, kan der tages kontakt til jeres konsulent i jeres region, eller kontakte Elancos hovedkontor på 45 26 60 60. Igen vil jeg sige tusind tak for jeres tid i dag, og så vil jeg bare ønske jer en god dag. Hej.